5 of Crime Against Humanity and 2 of War Crimes. Der er tale om forbrydelser begået gennem de seneste 5 år i Sudans Darfur-provins. Omar al-Bashirs styrker gik ind i området i 2003 for med brutale metoder at nedkæmpe et oprør. Siden er mere end 200.000 mennesker blevet dræbt, og 2,5 millioner mennesker er blevet drevet på flugt. Omar al-Bashir, præsident i Sudan i 19 år, nu er han under anklage for folkedrab og krigsforbrydelser i Darfur. The decision to start the genocide was taken by al-Bashir personally. Chefanklageren fra den internationale straffedomstol ICC har bedt om en arrestordre på Omar al-Bashir. Anklagerne har fået præsidentens støtter på gaden i hovedstaden Khartoum. We are stopping behind our president, supporting him. We are ready to die to protect him. I den vestlige del af Sudan ligger Darfur-regionen. I 2003 udbrød væbnet konflikt om adgang til vand og jord i området. Men konflikten udviklede sig hurtigt til etnisk udrensning. Værst er det gået ud over den ikke-arabiske del af befolkningen. Landsbyer bliver brændt af, og mennesker myrdet og fordrevet ud i ørkenen. The army and the Janjawi militia who support them avoid rebel groups just to focus in the civilians. So destroying the civilians of this group was not a mistake, was not a collateral damage, was absolutely the target of the operation. Voldtægt er et hyppigt anvendt våben mod kvinderne, blandt andet når de bliver nødt til at forlade hjemmet for at samle brænde. Women and girls going to collect firewood, grass or water are raped by militias and Janjaweed, armed force and other al-Bashir agents. Surrounding in the vicinity of the camps. Det er nu op til 3 dommer i den internationale straffedomstol at vurdere, hvorvidt anklageren er nok til en arrestordre. God aften og velkommen, Anders Hastrup. Du kender Sudan indefra og har fulgt den politiske